nøglen. Nå, velkommen til at uni del... Del 8, og vi er sådan noget rimelig langt. Yeah. Næste gang, der vil vi spille, så meget ved jeg. Ej, næste gang vil vi måske spille. Nej, næste gang vil vi spille. Nej. Nej, helt sikkert. Kom nu i gang. Okay. Ellers så næste gang. Okay. Continue. Jeg er rimelig bange. Hvor smag? Gå ind. Nej, okay. Det, nu ved vi godt, hvad der sker. Ind til venstre, og så ind i skabet. Ind i skabet. Så ind i skabet. Snøj! Altså, ind for satan. Jamen, du når det. Det er mega uhyggeligt. Mm. To gange. Fuck. Ja, det kan jeg ikke. Ja, okay, nu er de ude igen. Ude igen. Det tør vi. Der er en skammel, vi gemmer lige. Save. Nu er jeg blevet skide bange. Det er jeg også. Jeg er også mega bange. Har du skidt i buksen? Nej, heldigvis ikke. Nå, det var heldigt for dig. Jeg kan se, at den er skæv nede i hjørnet. Ja. Så klog er jeg. Ja, det var godt nok svært. Disk. Til hvad? Selv, gem igen. Ja, the game. Kom og se det. Til Aarhus. The game. Og så der. Hvad skal vi da? Det ved jeg ikke. Det ved Olli, hvor godt vi skal ind. Nej, vi har ikke været der. Vi ved stadig godt, vi skal ind. Der er ikke en skid ved. Ole og Kai! Tak! Hvordan var det nu, han snakkede? Takidi! Vi siger bare Ole og Kai. Ole og Kai. Hey, Ole og Kai. Var det ikke en kvinde? Kai, ja, Kai. Nej, det var en dreng. Ole og Kai. Yeah, but I twisted my ankle. I'll wait here for a bit. You know, just, yeah. Okay. Jeg har lige et spørgsmål til det her. Hvordan i alverden kom hun ind? Hun, det er det samme. Og ja, når monsteret var der. Ja, altså også for det første, når monsteret var der. Og hvordan i verden løste hun lige den der kode? Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Var sådan, hvordan kom du ind, lille vores ven? Lille motherfucker. Hun er sikkert monsteret hen der. Dum, dum, dum. Selvom det er en hen. Det er det samme. Det er tydeligt, det er en han. Det er så lidt while ago. Check it with you. No. Han er bare sådan helt normal. Well, I'll take that. Hvad har vi fået? Vi tager den ikke, fordi den er monsteren. Han. Vinegar. Hvad fanden er en vinegar? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er så god til engelsk, at jeg ikke aner, hvad en vinegar er. Ja. En vinegar, er det ikke sådan noget... Er der egentlig forskellige slutninger til det her spil? Det ved jeg ikke. What the hell? What the hell? Det er ikke sådan specielt historiebaseret, så det tror jeg ikke, der er. Det hele. Hvorfor klapper jeg tænder? Det ved jeg ikke. Det er frygteligt, måske. Det gør jeg ikke engang. Det er fordi, det er uhyggeligt. Det ved jeg også. Hvad er en vinegar? Nej, vi skal... Deroppe har vi ikke været. Måske er der et eller andet med det der. Ja, det er... Det ved Oliver godt. Yeah. Så fik vi en... Red key. Red gem. Ja, vi gemmer lige. Røv og nøgler. Hvad er det nu der? Hvad er det, man skal nu? Det betyder bare, at det er sådan ingenting. Det er jeg kan godt lige forstå alt muligt med level. Prøv at gå ind på escape igen. Prøv at se der. Jeg kan lige, du står level 1 og HP og SP og sådan noget, ikke? Det er bare fordi, der er RPG med det, og sådan noget. Nå, okay. Jeg ved selv. Jeg synes bare, at det er sjovt, at det er sådan. Åh, Jacob! Hvad er der? Jeg ved det ikke. Jeg ryster bare så fucking meget. Det er også mega uhyggeligt. Hvor hæld adken i badekarret? Ikke. Han ved, at vi skal hælde eddike i badekarret. Ja, jeg ved det. Ja, det er bare fordi Oliver... Vi sagde, at du skulle ikke sidde og se på dem. Jeg ved ikke mere nu. Jo, du gør. Nej, jeg gør. Jeg ved ikke mere nu. Vinegar. So. Soak the red key in the vinegar. The rust fail over for the key. Iron gate key. Ja, det er derovre, er det ikke? En jern gate. Nu ved jeg ikke, hvad du skal. Ja. En jernport. Han kommer lige om lidt. Hej. Hej, Aoni. I like so much your frisure. Men der må jo, være to. Several frisures. Der må være to frisurer, eller to. Hvor er der en iron gate henne? Ja, det er ikke engang der. Nå, det må være ovenpå, nej. Hvem er dernede? Der har vi været. Det var dernede, hvor vi... Nej, vi har ikke været dernede. Jo, det var dernede, hvor vi sendte lyset og fandt det ned i den. Jo. Er der en egen gate derinde? Nej. Det var der, hvor vi fandt bogen. Hvad fuck kunne du sige? Her han kommer. Han kommer ikke. Han kommer ikke. Op. Hvor er der en egen gate der? Det er ikke godt det der hjemme. Hvor er den stolen? Nå, okay. Han kommer ikke. Han kommer ikke. Bare rolig, han kommer ikke! Når du var herinde, var der ikke en eller anden dør herinde, som du havde til? Jo, det var der. Den er ikke egen. Er den? Nej, det er dårligt.
Hvor er der en dør, vi ikke kunne komme ind af? Det ved jeg ikke. De kan faktisk også være i frys, jeg ved det ikke. Hvorfor var det, vi skulle smadre den der statue? Det kan jeg ikke huske. Det var fordi, vi skulle have den der blå sten. Iron gate. Der er ikke nogen iron gate. Undsend den der, det er en gate. Gå tilbage ind. Vi skal nok noget derinde. Jeg tror, vi skal helt tilbage til huset. Hvis det stadig var et hus. Okay. Vældig lidt. Til venstre måske. Prøv det. Ind til ham der? Ind til venstre. Ja. Okay. Hvor var den nu derinde? Det var der, hvor vi fandt ham. Hvem? Nå, ja, det er rigtigt. Nej, noget der. Prøv til højre. Ham der, the motherfucker. Jamen, der. Til højre har vi jo lige været dernede. Ja. Hvorfor så stille lige, er du? Så op der måske. Der bliver fanget. Det er sjovt, det er ikke engang så uhyggeligt. Man er mega bange, når det, for når det sker, ikke? Ja, men man er mega bange for, når det sker. Men så når det sker, så er det ikke engang særlig uhyggeligt. Jamen, der er ikke noget der. Okay. Det synes jeg er lidt sjovt. Ja. Åh, lad os lige varme os. Dejlig varme. Ja. Lad os blive her. Hvor fanden kan det være han, altså? På toilettet. Det er på toilettet, mand. Det er altid på toilettet. Ja. Men der er kun et toilet. Måske FYI. Hver gang der er et eller andet, jeg ikke ved, hvor jeg er, så siger jeg, det på toilettet. Det der skrift, det har vi altså ikke engang kigget. Jeg kan godt lide, der står sådan to ord der. Der står sådan to ord på det lige nu, ikke? Ja, sådan det er ikke der var light of fluid omkring det. Ja, det er rigtigt. Okay. Det er nok nede i kælderen, der er... Der er Annex Cave. Don't take me on the nipples, så skimmer lige. Take me on the nipples. Ja. Yeah. I don't care. Hallo. Der var et hul. Don't touch my nipples. Det kan du shit, bro. Jeg havde den der lyd der. Ja. Der er nogen, der trækker vejret. Hvor fuck er den til? Hvad er sweet? Jeg ved Oliver godt. Oliver, se den nu bare. Jeg ved det ikke, Jacob. Okay. Det er ikke der, bro. Nej, lad være med at puse mig i hovedet, Jacob. Sådan lyder det. Det er lige meget. så går der ind igen. Prøv at gå der ind igen, der er sikkert lidt noget andet. Vi skal ikke. Monster kommer ikke det samme sted. Lige efter en af dem to gange. Måske det her. Okay, se efter noget af forskelligt ved væggen. Ja. Der er ikke noget derinde. Punk ind i skabet igen. Da. Han kom ud af skabet. Den joke har vi allerede brugt tre gange. Nej, har vi ikke kun brugt den? Nej, vi har brugt den en gang i vores video. Og så en gang i den næste video. Nu kan man sikkert tage ordentligt. I'll wait here for a rabbit. Nej, lad os sgu da være med at vælge. Kæft, hvor en dum. Endda med åbent skab, ikke? Ja. Det hjælper sgu da ikke en skid, så kom der ud og... Kom ud og leg. Jeg er mega bange for, om lige pludselig bliver til overordentlig. Han, Jeppe! Ja, undskyld, jeg er ikke så god til det. Jo, det er jo en hund. Nej, hvad? Jeg ved snart ikke, hvad det er. I sådan nogle pixelerede spil, der har de altid kjole på, de der hunder. En af Mika også. Havn? Ja. Der er ikke noget med det her kultur. Kurko... Det var sådan en revne deroppe. Jeg har kigget på at klikke på den her. Der. Op i toppen. Der er sådan en hel der. Nej, der er ikke. Brug din numse til et eller andet. Okay. Item... Vi har en disk. Hvad kan vi bruge en disk til? Er der ikke en CD-afspiller, så kan vi høre musik. Så kommer der et eller andet creepy face frem. Der er sikkert en eller anden DVD-afspiller et eller andet sted, ikke? Og så når man bruger den, så kommer der et creepy face frem. Iron Gate. Hvad fuck er det henne? Skal vi stoppe videoen, til når vi finder ud af det? Ja. Der må være et eller andet. Raining, ja, det er flot, må vi komme ud. It's raining rain! Hey! Nej, It's raining rain! Hey! Hallelujah! It's raining rain! Hallelujah! Ah! Fuck! Der var bare en væg! Er der et fjernsyn på et eller andet sted, eller sådan noget, som vi kan bruge en disk til? Nej, jeg tror ikke, der er noget fjernsyn, jeg synes. Undskyld, Jeppe! Slap dig lige! Det kan da godt være, det foregik i nutiden, og Hvor går det derfra, ja? Lag, okay. Detektivtid. Hvor går ud derfra? Hvad må min skal? Er der rødvin i sovsen, eller er der rødvin i badet? Ikke noget her. Du skal bare... Heller ikke noget.
Ja, Oliver, der er ikke noget nogen af døren. Vi har låst alle dørene op. Ja. Oliver. Jamen, skal vi se om? Ah! Nej, Oliver, hvad fanden laver du? Hvem er du den værste i hele verden til at løbe fra monster? Ja. Det er fordi, jeg kommer til at trykke der i stedet for der. Du er stadig dårlig til at løbe fra monster. Undskyld, Jakob. Kan du huske, at du skal flytte den der? Ja, han sagde, vi skulle fylde den op med noget. Nå. Åh, ja. Okay, det er Iron Door Key, Iron Gate Key. Save lige, save lige. Han kommer, når vi går igennem døren. Det er sikkert. Helt sikkert. Og vi skal lukke døren efter os. Husk at lukke døren efter os. Luk døren! Kold, det er her, vi skal bruge desken, tror jeg. There is a button under the painting. Nej, du skal ikke trykke yes! Hvorfor? Så trykker du på knappen, Jeppe. Ja, Jeppe. Press the button. Nej, nej! Hvorfor? Vi skal skrive en kode, som der er på disken. Nej. Det er en kode, hvor meget... Hvorfor måtte jeg ikke klikke på den? Hvorfor skulle du klikke på den? Nu har vi skrevet noget forkert. Hvem siger det? Det har vi jo. Den skulle starte med rød. Gang 2. Okay, skal men hvordan starter vi den så forfra? Men jeg har klikket i no. Nu er den ikke... Ja, men derfor så du stadig... Nej, men Jacob, det er ligesom bare sådan en rækkefølge, ikke? Det er ligesom en rækkefølge. Du har stadig trykket den to gange. Det er lige meget om, Jacob. Det er en rækkefølge. Ja, det er en rækkefølge. Så lad os kigge på... Det er en rækkefølge, ja. Så det er netop derfor, vi skal trykke den i en rigtig rækkefølge. Okay. Okay. Rød. Gul, gul, blå, gul, rød. Det er rød. Rød. Gul, gul. Gul. Rød, gul, rød, ikke? Det er sådan noget, jeg vil sige. Rød. Rød, gul, gul. Blå, gul, rød. Blå, gul, rød. Han kommer lige, når vi har gjort det. Nej, vi har lukket. Blå. Ja, derfor kommer han stadig. Gul. Han skal nok finde en måde. Ja, han er rimelig klog. Eller han trykker de på den er sidste. Rimelig kloge. Metal stick. Gem. Ja, for satan. Du har fundet en metalpind. Det kan man jo bruge til meget. Der er noget mystisk ved den der stol. Ja, der er noget mystisk ved den. Og Ole sidder sikkert i den. Det er ligesom, så vender stolen sig om. Det så ligner bare et underligt hul, fordi det er så, det er helt, den er helt sort, den der stol der. Det skal vi ikke snakke om, for sidste gang vi snakkede om det, så fik vi nok det største chok nogensinde. Jo. Ja, kan du huske der? Det er da vi snakkede om, at de ikke gad at lave grafik til bogregionen. Og ja, og vi bliver nødt til at stoppe nu. Når vi lige gad at lave grafik til bogregionen, så faldt vi igennem. Nej, vi optager til 20 minutter, vi har klippet noget ud, jo. Ja, okay. Skæm på den der. Vi har det igennem. Okay, vi skal prøve noget med sengen, siger Oliver. Ja, jeg ved det ikke. Og den der, hvad var det vi fik? Vi fik en metalstik. En metalpind, så kan vi slå ham. Gå væk, monster! Gå væk, monster! Gå væk, monster! Gå væk! Jeg har ikke en metalpind, har jeg? Jeg leder lige efter en metalpind. Okay, så imens så får jeg et chok. Det er faktisk derfor, jeg vil lede efter en metalpind. Okay, vent lidt. Hvor vi bruger for en metalpind, han? Og vi kan bruge den i en af revnerne. Nej, så er der stået noget ved en af revnerne. Ja. Eller andet. Ej, jeg har det. Something seems off about this crack. I wonder what it can be. Der er slagt. Så prøver vi lige med en metalpind. Han er egentlig utrolig ukreativ om det. Wow, det er en nøgle ting. No. Join the metal stick with the disc. Ja, yes, for helvede, så bliver det til en nøgle. Nå, okay. Color. Key og sådan noget. Jeg spørger en dig, som hedder den dog. Okay, ja, det er den der. Det er den dog, det er helt klart. Det gemmer. Gem. Det er ikke som om du skider eller sådan noget. Gem igen. Han kommer. Han er... Eller han er der, eller hvad? Nå, den. What, vi kan komme op? Oh my god. Nå. Ja. Yeah. Og så kommer vi til Kuro. Ja. Gem. Og så kommer vi tilbage til Kuro. Og så er han død. Ja. Eller så er han monster. Nej, gem det, Jeppe. Du kan bare ud igen. Ellers er han monster. Han er ikke et monster. Ikke. Jeg tror, at han dør. Han er død, og så kommer, når vi går ud igen, så møder vi ham. Kommer. Nej. Ligesom med Takeshi! Jeg vil gætte den der ræbstil, der går i stykker, når vi kommer tilbage eller noget. Okay, Oliver, det vidste du godt. Are you serious, Ole Kai? Den er god, den er no, stykker. I'm not serious! He drunk the party! Let's brought it with Oone, our friend. Okay, gem igen. Let's say, hvorfor blev hun egentlig af? Ja, altså, vi har ham i lommen. Nå ja. Altså, Kuro, you're in my pocket. You're in my pocket. Så er Jeppe forberedt på et chok. Chok? Mig, der spiller det. Ja, det er fordi, du ikke gider dø! Det er bare fordi, monsteret ikke er kommet nu.
Næste chok, så stopper vi. Okay, jeg lukker lager. Bare lad være med at løbe. Oh, nej, du skulle ikke løbe! You look creepy like shit. Yeah, dø! Please! Kan du se ham dø? Hvad, jeg kunne ikke prøve, men... Vi vil se ham dø! Vi vil se det klø. Jeg synes, hvor lang tid har lige tænkt sig? Du har løbet forkert vej, vi skulle løbe igennem døren. Ja, det skulle ikke dumt, det der hjemme. Slap dog af, jeg synes, det er sgu lidt dumt det der. Jeg løb fucking langt lort af. Okay, jeg skal nok lige løbe fra ham. Ja, nej, for nu bliver vi altså nødt til at sådan her. Nej, nu vil den... Nej, det er lige meget, Jeppe. Okay. Vi kan uploade den lige så langt. Ja, så nu kan man ikke se meget. Okay, det kunne man heller ikke før. Takur. Hey, jeg kan sagtens løbe fra ham. Takuro. Oliver, nu skal jeg bevise dig, hvor god jeg er til spillet. Ja. Ja, kom så. Hey, Aoni, you look like a monkey. Hey, Aoni, you look like a monster. Og så kommer lige pludselig frem. Og så det kan man ikke blive. Nej, man kan ikke styre. Man kan ikke styre sig. Jeg kan ikke styre mig. Du kan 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 du du kan du du kan du kan du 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 Og vi har været tolv i stedet. Der er en fejl. Hvad? Nej, det var der ikke engang. Nå, nej, det var der ingen gang. Nå, men ja, nu bliver vi nødt til at... Vi siger farvel. Ja. Tak fordi I gør os i den her video. Og Oliver skal ikke blive forkert for hjemme, fordi... Ja. Det er bare ondt. Ja. That's a bitch move. Ja, that's it. Farvel. Ej, husk. Men så glemmer vi dig ikke, så bliver vi rigtig ked af det. Og hvis I allerede har subscribet, så er vi bare super glade. Ja, ja. Husk lige, at vi er færdige lige om lidt get up. Ja. Altså, der var en udgang, så. Ja, der var en udgang. Der må vi være færdige. Jeg håber ikke, vi skal udenfor, og så udenfor skal vi finde et eller andet lort. Ja, så skal vi ind og spise nogle kartofler inde i kartoffelkælderen. Jeg håber, man til sidst finder ud af, at i virkeligheden, så var det bare Aoni. Han ville bare gerne have et kram, og så efter han havde givet folk et kram, så inviterede han til en kæmpe party. Ja, så når man slipper væk, så bliver man ikke inviteret til festen, nice. Fordi man bare stak af fra ham. Ja, så ender det med Aoni, og så var sådan, I would just party! I just wanted to party with you guys! Nå, vi ses. Det var derfor, der stod Takur. Men nu har vi jo fundet ud af, at der er flere af jer. Ja, join the party. Nå, vi ses. Farvel. Betydde. Bodobo. Bare det. Bip. Skal vi lige lave en video mere, det kan vi godt nå.